Jeg står her med Emilie Kær fra Hurup Skole. Hvad mener du om kampen, Emilie? Jeg mener, vi kæmpede godt, og jeg synes, det var det rigtige hold, der vandt. Spiller du ikke fodbold til daglig nu? Nej, jeg stoppede for et par år siden. Det er fordi, du begyndte at spille volleyball, har jeg hørt noget om. Ja. Hvad plan spiller du på i volleyball? Jeg spiller på 1. divisionsholdet i Bedsted, og så har jeg været i 0-0 landshold. Hvordan er det så at bytte rundt her og skal lige pludselig bruge fødderne i stedet for? Det er meget sjovt at prøve noget nyt og være udenfor, synes jeg er det bedste af det. Med hensyn til det der 1. divisionshold, hvordan ligger I der? Vi ligger nummer 4 i 1. division. Og der er regning med at blive ved med, at komme længere frem? Ja. Vi håber selvfølgelig at komme længere frem, men jeg tror, vi ligger godt der, hvor vi er nu. Hvad med hensyn til det, du fortalte om landsholdet? Hvad er det, du har spillet på der? Jeg er blevet udtaget til Bruxelles-landsholdet i 2017, og jeg kom til snakke med CDS-nævnet, de skulle til nu. Men jeg satte på at blive udtaget til Bruxelles-landsholdet næste år også. Jamen, i hvert fald held og lykke med din voldemort-karriere. Tusind tak.